Eventyrdigteren H.C. Andersen skrev i den grimme ælling. Jo, der var rigtig nok dejligt derude på landet. Om der var så dejligt på landet på H.C. Andersens tid, kan man danne sig et indtryk af i den fynske landsby, som blandt andet viser de store forandringer i 1800-tallets landbosamfund. En af dem, man ved indgangen til 1800-tallet kunne møde i den typiske fynske landsby, var Jens Hansen, fæstebonde på Fjelstedgården. Den var, som næsten alle bøndergårde på Fyn, ejet af en godsejer. Og for at få lov til at bruge jord og bygninger, måtte Jens Hansen betale landgilde, en afgift, der havde været pålagt fæstebønderne i flere hundrede år. Men Jens Hansen havde allerede her i begyndelsen af 1800-tallet oplevet væsentlige forandringer af sine arbejdsvilkår på Fjelstedgården. Indtil landsbyen Fjelsteds udskiftning i 1785 var Jens Hansens jord spredt ud på 83 forskellige små lodder i bymarken. På den måde var den gode og dårlige jord retfærdigt fordelt mellem bønderne. Men markarbejdet krævede megen transport fra sted til sted og nøje koordinering med de andre bønder. Alle væsentlige beslutninger om, hvornår der skulle pløjes, sås og høstes, skulle træffes blandt landsbyens gårdbrugere i fællesskab. Landsbyfællesskabet vedrørte ikke blot dyrkning. I landsbyvedtægten var der også præcise regler om, hvordan man skulle opføre sig til hverdag og til fest, og der faldt omgående bødestraf, oftest i tønder øl, hvis reglerne blev overtrådt. Hver voldermissedag skal alle rugemarkens skærer være fuldt færdige. Hver gård bøde en halv fjerding øl, hvis der ikke er kommet nyt gærsel på. Sådan lød en af de 149 bestemmelser for landsbyen Østrup i 1600- og 1700-tallet. Indtil udskiftningen blev jorden de fleste steder dyrket i trevangsbrug. Landsbyen havde tre store marker, eller vange, som man skiftevis lod ligge brak eller dyrket med byg eller rug. Så behøvede man kun at sætte hegn mellem vangene. Ved udskiftningen blev Fjelstedgårdens 83 jordstykker samlet i tre store lodder. Det gjorde arbejdet noget lettere, og Jens Hansen kunne selv bestemme, hvordan og hvornår jorden skulle dyrkes. Han valgte at inddele jorden i 7 marker, et kobbelbrug, som gav sikrere og større udbytte, fordi der blev dyrket flere forskellige afgrøder. Bønderne skulle indhegne de mange nye marker. Resultatet var, at tusindvis af diger, grøfter og andre skel kom til at præge landskabet. Gennem 1800-tallet skete der en 10-20 dobling af diger og hegn på Fyn. Goddag, Marius Dinesen. Marius Dinesen på nabogården købte sin jord af godset i 1845 og var således ikke længere fæstebonde, men selvejer. En del af pengene til købet af gården skaffede Marius ved at udstykke noget af jorden til mindre landbrug. Det varede mere end 100 år, før alle de fynske gårde var overgået til selveje. I 1919 blev fæstesystemet afskaffet ved lov, og landbrugene kunne nu handles og udvikle sig på almindelige markedsvilkår. Omkring 1800 levede 80% af fynboerne på landet, og i løbet af 1800-tallet blev landbrugbefolkningen mere end fordoblet. De mange nye landboer skulle have noget at bo i og leve af, og antallet af landbrug voksede fra ca. 15.000 til 40.000 på lidt over 100 år. Det var især antallet af husmandssteder, der voksede. Mange af disse opstod, hvor de nye selvejerbønder frasolgte mindre dele af deres gårde. Godsejerne byggede også mange små huse, som de lejede ud til deres landarbejdere. De nye gårde og huse blev ofte anlagt på den ringere jord eller i udkanten af bymarken, mens de gamle gårde blev liggende i landsbyen. Gårdmænd blev rigere, husmænd og daglejere fattigere. 20.000 fynske landboer udvandrede til Amerika. I dag spiller markedet stadig en stor rolle for landbrugets udvikling. Men i modsætning til i 1800-tallet bevirker det nu, at gårdene bliver færre og større. Den demokratiske landbrugsrevolution i 1800-tallet æder sine børn. Endnu i starten af 1800-tallet var arbejdet præget af tidligere tiders cykliske tidsopfattelse. Alting var baseret på gentagelser. Dagliglivet fulgte et fast mønster styret af døgnets rytme, årstidernes skiften, klimaet og vejret. Muligheden for forandring var ikke indbygget i livet på landet eller måden at producere på.
frem til midten af 1800-tallet var gården stadig mest en selvforsynende produktionsenhed. Man fremstillede selv langt det meste af, hvad man skulle bruge. Fødevarer, redskaber, tøj, træsko, lys og most. De ting, man ikke selv frembragte, kunne man normalt skaffe hos landsbyens håndværkere. Tømrere, hjulmænd, vævere, skomagere, grovsmede og bødgere. Haverne var vigtige på den selvforsynende gård. I kålgården dyrkede man grøntsager, og i abildgården stod frugttræerne. Ikke mindst vigtig var humlehaven. Humlen blev også dengang brugt som smagstilsætning ved ølbrygning. Gårdens avlsbygninger og marker var mændenes domæne, mens kvinderne herskede i stuehuset og haverne. Tjenestepigerne stod der også for malkningen og hjalp til med høsten. Husbond havde tjenestekale og indimellem daglejere til at hjælpe på gården og i marken. Det gamle landsbyfællesskab var ophævet, og bønderne arbejdede i løbet af 1800-tallet ihærdigt på at få gang i en bedre udnyttelse af jorden, som de nu dyrkede hver for sig med nye marksystemer og dyrkningsmetoder. Nye redskaber lettede arbejdet i marken. Den lettere svingplov, som blev fremstillet hos den lokale smed, erstattede den gammeldags hjulplov. Nye harver som svensk harven blev også udbredt, og såmaskiner blev brugt i stedet for den gammeldags bredsåning. Mange af de større gårde fik installeret en hestegang, som kunne trække en tærskemaskine. De opdyrkede jordarealer blev større, fordi nu også enge og overdrev blev taget under plov. Afvanding gennem grøfter eller dræn, tilførsel af mærvel og bedre gødskning og såsæd forbedrede produktionen. Antallet af kornkerner, man høstede for hver kerne, man havde sået, steg fra 3 til 4 i år 1800 til 16 i år 1900. Denne imponerende firdobling markerede en kæmpe forandring fra den gang, hvor selv mindre misvækst kunne medføre alvorlige mangelsituationer. Kornproduktionen voksede så meget, at de gamle møller ikke kunne klare formalingen. Ved siden af vandmøllerne byggede man derfor mange vindmøller. De var af hollandsk type med drejelig hat, ikke før set i Danmark. En almindelig gård havde omkring år 1800 et dyrehold på en lille håndfuld køer, samt nogle få svin, får, geder og fjerkræ. Dertil naturligvis 2 til 6 heste. Hestene var dyr med stor værdi og høj status, fordi de var uundværlige som trækdyr. I midten af 1870'erne udvidede mange gårde produktionen af mejeriprodukter og slagtesvin til bacon. Varerne skulle eksporteres til England, og antallet af dyr voksede betragteligt. I stedet for korn dyrkede man nu også mange foderafgrøder. For at opnå en god kvalitet og pris på mælkeprodukter og kød, måtte bønderne samarbejde om stordrift. I slutningen af 1800-tallet startede mange mejerier og slagterier som andelsforeninger, hvor hver landbruger skød penge i det fælles foretagende. Eftersom hver bonde fik ejendomsret til sin egen jord, lå tingene ikke længere i fastlåste rammer. Der blev mulighed for selvstændigt initiativ og forbedringer, og som noget nyt kunne man se og opleve forandring. I 1800-tallet opstod den lineære tidsopfattelse. Det ene år var ikke længere en kopi af det forrige. Udbyttet var ikke længere kun afhængigt af natur og vejrlig. Man kunne fødes fattig og dø rig, eller fødes på landet og dø i byen. Den store omlægningsproces blev understøttet af bedre landsbyskoler. Der kom også landbrugs- og højskoler, hvor man kunne lære nye teknikker og udveksle erfaringer. Den nye generation var ikke længere alene afhængig af den viden, der blev overleveret fra far til søn. Det var i løbet af 1800-tallet, at den gamle tids bonde blev til den nye tids landmand. Han havde brug for nye, større bygninger til avl, maskiner og markering af den nyvundne prestige.
Fra anden halvdel af 1800-tallet blev der bygget mange nye gårde, hvor de hidtidige bindingsværk blev erstattet af mursten. Drikkevandet var af elendig kvalitet. Den foretrukne metode til rensning var en bryggeproces, og derfor opstod et nødvendigt rum som ølkammeret, hvor øllet kunne tilvirkes og opbevares. I tilknytning til den store bageovn havde man en grugkedel til kogning af vand. Den blev brugt både ved ølbrygning, slagtning og tøjvask. Rummet kom i daglig tale til at hedde bryggersed og kan ses som et symbol på det selvforsynende landbrug. I det jyske og fynske område holdt man bageovn og køkkenildsted adskilt. Da i 1600- og 1700-årene blev bygget skorstene i forbindelse med ildstederne, kom der altså normalt mindst to skorstene på stuehuset. I ældre tid tilberedte man maden direkte i skorstenen. Man brugte enten en ildbænk, hvorpå gryder og lerpotter kunne stå, eller man lod en støbejernsgryde hænge i en kæde over ilden. Tilberedning af mad i skorsten ophørte de fleste steder i løbet af 1800-tallet, efterhånden som man anskaffede sig støbejernskomfurer. Der blev prestige i antallet af ildsteder, kakkelovne og opvarmede rum. Jo flere skorstene stuehuset havde, jo finere var gården. Før 1800-tallet var der sengesteder i de fleste rum. Man sov såvel i stuerne som i køkkenet. Man sov i samme rum, uafhængigt af den funktion, man havde på gården. Ofte sov man to eller flere halvvejs siddende i alkover. Alkoven og himmelsengen stammer fra tiden, da der ikke var loft i stuerne. Den overdækkede himmel opfangede nedfaldende strå, støv og smådyr fra taget. Tyene og børn sov oftest i slagbænkene. Som den øverste i kvindernes hierarki havde madmor ansvaret for såvel husførelsen som oplæringen af døtre og tjenestepiger. For datteren startede oplæringen til kvindearbejdet, fra hun var ganske lille. Indtil konfirmationen blev hun kaldt lillepigen og gik til hånde på gården. Når hun havde tilegnet sig tilstrækkelig viden og erfaring, kunne hun komme ud og tjene som stor pige. Når pigen giftede sig og flyttede ind på mandens gård, påtog hun sig rollen som husstandens madmor. Når madmor blev gammel, kom hun på aftægt på gården, mens fattige husfolk og landarbejdere kunne få et lille fugtigt rum på hospitalet. Dette var datidens forsørgelse af de gamle. Alle i husstanden bidrog til det daglige arbejde, og alles indsats var nødvendig for gårdens drift. Folkenes løn bestod hovedsageligt af naturalier. Aflønningsformen og den store grad af arbejdsfællesskab bevirkede, at der ikke var et direkte og synligt modsætningsforhold mellem husbondfolkene og deres ansatte. Madmor og husbond var på den selvforsynende gård i begyndelsen af 1800-tallet ledere blandt ligemænd. Men ved udgangen af 1800-tallet var de arbejdsgivere på et vareproducerende landbrug, og de fik højere status end gruppen af tjenestefolk og husmænd. Gårdmandsfamilien indtog måltiderne for sig selv i spisestuen. Der var sket en klassedeling på gårdene. I stuehuset fik folkene og gårdmandsfamilien adskilte sovekamre. Tjenestepiger kunne få et kammer ved siden af bryggers og bageovn, mens tjenestekalen blev flyttet ud i et kammer ved siden af stallen. Gårdmandsfamilien selv indrettede sove- og barnekamre i husets ene ende. For kvindernes vedkommende skete der store ændringer af deres arbejdsområde i løbet af 1800-tallet. Mange dagligdags ting kunne nu købes færdigfremstillet i brugsen, og overflødiggjorde en del af det tidligere kvinderarbejde. For eksempel forsvandt en stor del af tekstil- og tøjfremstillingen. Der blev nu brugt mere tid på børneopdragelse, hjemmets indretning og rengøring. Gårdens madmor var på vej til at blive husmor i byborgerlig forstand. Hendes stolthed var tæt forbundet med tilstedeværelsen af pæn service, nypolerede møbler og broderede pyntegenstande i den fine stue, og blomster og gardiner i vinduerne.